Og så må du komme tilbage, hvis du får dem spist alligevel. Det var sådan noget. Tak skal du have. Ej, det ser godt ud. Hvad er det? Spars? Det ser godt ud. Hønsespars? Kylling i asparges. Kylling. Lavet af Carsten Lunding. Må jeg også snart have? Er det dig for TV Glad? Det er det nemlig. Er det ikke? Jeg kan ikke lave det. Jeg ved. Du skal bruge rigtig meget sukker. Altså sukkerprocenten er jo med til at bestemme, hvor kraftig sirupen bliver, og hvor meget du får tyndt. Vi bruger jo 1 kilo sukker og et halvt kilo brunfarin. Og så på hvor mange skærme? På 20 store skærme. Og 20 skærme? 20 store, 20-30 grønt for størrelse. 30 skærme og 1 liter kogt vand. Og så er der noget citronbrand og citronsyre der. Very hot. Og så skal jeg gerne være økonom. De gør jo selv meget ud af at lave den, som de allerbedst kan lide den, ikke? Men det var ikke altid det den bedste. Folk går gerne sådan, du ved, går lidt efter, hvor alle de har det gode til. Ja, klar. Altså, jeg synes sgu, at efterhånden det er blevet sådan, 2 af de der strag, så kan jeg hverken gå eller stå det. Der skal som regel ikke ret meget til. Altså, almindelig øl her. Lidt stærkere øl. Ja, der er lidt for hver smag. De er faktisk temmelig forskellige. Må vi prøve at indholde meget gerne? Det er så inspirerende at se sådan en oplistning her med billeder af dem alle sammen. Det er sådan en legetøjskatalog. Du skal bare sætte krydser undervejs, det er du har smagt dem alle sammen. Sommeråben. Kæmpe grillbuffet. Vi kom. Ja. Det lyder godt, ikke? De har sådan adgang til hele sortimentet, men de lukker lidt ind. Ja. Ja. Bare snak. Har du smagt vores kostskål? Nej, den er super lækker. Så man vil lave den selv. Men jeg ved, at vi er inde på... Jeg tror også, jeg skal have en hente, så. Ja, vi er inde på Torvhallerne. Okay. Der har vi en lur de næste 2 måneder. Ja. Så passer pengene jo. Ja, det er. Hej, goddag. Og I står ikke andre steder i byen? Vi står på gården, som er i verdens. Det er faktisk på Torvhallerne.
klar til Gisselfeldt. Det var ikke længe. Dejligt. Ja. Må vi håbe på lige så godt vejr. Ja. Og en masse mennesker. Ja, men må ikke. Det skulle da helst være. Hej Jette. Hej. Hej Jette. Husk lige... Nej, jeg ved ikke. Skal jeg også optages på film nu? Ja, ja. Jette, husk lige Lars på, at vi har et mellemværende. Okay. Det er meget sjovt. Jeg skylder ham noget. Okay, det skal jeg nok Skal sige ikke til ham. glemme, vel? Nej. Nej. Det her det kommer på Facebook, så ved han det. Ja, det er godt. En hverdag, det er sådan, man laver slik. Ja, nå ja, det er ikke. Og så det får de at leve af. Hvor mange år holder det? De holder gerne i flere måneder, eller i flere år. Det er jo dronningen, man skifter ud. Ja, ja. Og så, når hun er et par år, så ryger hun ud til højre, fordi så er hun ikke maksimal i æglægning. Så smider hun, så klemmer jeg hende, og så sætter jeg en ny til. Jeg er ikke sur på, så du kan kende. Nej, men jeg mærker hende faktisk på ryggen. Så jeg ved, hvad det er for en slags. Det er lige mest, jeg arbejder i danske marked, så den er bare utrolig god smagsmæssigt. Det er den nemlig. Den fylder meget. Den er lidt øllet i smagen. Den har den der gærede smag, som en engelsk cider traditionelt skal have. Meget anderledes. Men ellers er det jo altså Coq Sorams. Det er det her rene. Der er mange Så er der busstofsting, så dit til højre, 3 stikvarer, så kan op på enden. Det tror jeg ikke, vi kan. Du kan ikke komme længere, Lemmy. Nej, okay. Hej, hej. Det kan være så lidt, men i morgen kan det også komme. Ja, det vil sige, det er så også sidste dag.